Goddag og velkommen til En Snak med Bettina. I dag har jeg en sangerinde fra Esbjerg med i studiet. Det er Nina Andresen. Velkommen til, Nina. Jo, tak. Hvem er du? Det var jo et stort filosofisk spørgsmål lige at kaste ud sådan der. Jamen, hvem er jeg? Altså, jeg er jo sådan en, der går rundt og skriver nogle sange og udgiver en plade en gang imellem. Og, ja. Men hvor lang tid har du spillet musik? Det er sådan lidt svært lige helt at sætte fingeren på. Men altså, sådan, altså jeg var jo sgu nok ikke mere end 5-6 år gammel, da jeg blev høvlet afsted til den første sådan, musikundervisning. Og, altså, det var fordi min mor hun ligesom syntes, at det ville være synd, hvis hendes børn blev lige så umusikalske som forældrene. så det var sådan noget med at komme afsted til sådan noget musikalsk lejestue. Og sådan noget. Så blev det lidt keyboardundervisning og lidt guitarundervisning og sådan nogle ting. Og så begyndte jeg at skrive sange, da jeg var omkring 10, tror jeg. Der havde vi et lille pigeband i Tjæreborg, hvor jeg voksede op. Hvor vi ligesom den eneste sang vi kunne spille det var Vimmers Vej, og det blev altså rimelig kedeligt i længden. og så gik jeg hjem, og så sad jeg med min guitar nogle timer, og så skrev jeg ligesom en sang, og så tog jeg den med ned og spillede den for min veninde der, som jeg spillede i band med, og en pædagog også, og så voksede det ligesom lige så stille derfra. Ja. Men jeg tror også, at det handlede meget om det der med, at der ligesom var nogle voksne, som tog en alvorligt. Ja. Altså, det var ikke, altså, især pædagogerne i den ungdomsklub, jeg var i, de var sådan meget, altså, så spillede jeg den der første sang, jeg havde skrevet, ikke? Og så siger han sådan, det er mega fedt, at du kaster det ud. Har du tænkt på, at måske kunne et omkvæd være fedt, at det ikke bare er 8 vers, der er helt vildt triste i mål, eller et eller andet, ikke? Og det der med sådan tidligt at få ind, jamen, altså, det at man skaber noget, betyder ikke, at det nødvendigvis er færdigt. Man kan godt udvikle mere på det og se, om man måske kan gøre det bedre. Og at der var nogle voksne, som ligesom tog en alvorligt nok til at sige, jamen, det er fedt, det du laver, men altså, prøv at gøre lidt anderledes, måske. Ja, lige præcis. Nogle gode råd og sådan noget fik du måske også dengang. Ja, helt sikkert. Gode råd og sådan, og det der med, altså, en sang kan jo være mange ting, altså, ja. og den kan, altså, der kan være mange måder at opbygge den på, og ja, altså, det var virkelig, altså, det, men især det der med, at der var nogle voksne, der ligesom tog en alvorligt og sagde, altså, fedt, du prøver, det kan godt blive bedre, du kan godt lide, ja. Du spiller guitar, men spiller du stadigvæk keyboard så? Jeg spiller lidt tangenter, men det er ikke, altså, det er mest til husbehov. Jeg har faktisk et par enkelte numre med på den nyeste plade, hvor jeg spiller klaver, men det er lidt hjemmelavet og sådan, ja. Ja, okay. det er fint. Det var fint nok til at komme på plade. For nogle år siden kom du med albumet Basketbanaliteter. Hvad hedder det andet album, som kom i 15? Det kom i oktober sidste år, ja. Ja. Det hedder Sminket Lig. Og hvad får af folk på det album så? Det er jo faktisk en dobbeltplade, hvor der ligesom er en studieplade med 9 numre på, som er, hvad kan man sige, det er sådan en mere produceret del af det, hvor vi ligesom er gået ind og sådan har skåret det til at passe som en studieplade. Og så er der en liveplade også, hvor det så er 10 andre sange, som er. Altså, det var fordi, at jeg opdagede ligesom, at jeg skrev ud af 2 spor, da jeg skulle skrive den anden plade, og jeg sad og rev mig lidt i håret over det, og sådan, hvad skal jeg gøre med det her? Fordi på den ene side, så skrev jeg nogle sange, som passede til band, altså passede til at lave nogle lidt større orkestreringer omkring, men på den anden side, så skrev jeg også nogle sådan mere novelleagtige fortællinger, som jeg måske ikke synes passede så meget til band, men som passede godt til det der med, at måske at sidde og lytte og drikke et godt glas rødvin og drømme sig lidt væk ind i en historie, ja. Eller ind i en persons verden eller sådan noget. Og så siger min producer så til mig, jamen, hvorfor laver vi ikke bare 2? Og så er jeg sådan, det kan vi godt. Og så spurgte han sådan, har du sange nok til det? Og så løg jeg og sagde ja. Så du måtte i gang? Så måtte jeg kridte pennen, eller kridte skoene og spidse pennen. Ja. Mm. Har du så lært det der med noder og skrive noder ned og? Altså jeg havde musik i gymnasiet, så jeg kan godt sådan, altså jeg læser nogenlunde noder som en ordblind læser ord, vil jeg tro. Altså jeg kan godt stave mig igennem det, men jeg kan ikke sådan. Nej, okay. Nej.
Det så kan jo godt være, når du har været så tidligt ude med musikken, at du har lært noderne, ikke også? Ja. Jeg kan sådan, jeg kan sådan nogenlunde læse dem, men jeg kan ikke, jeg skriver aldrig min sang ned på noder. Det er bare teksterne og så musikken, du spiller ind et eller andet sted måske? Ja, altså, jeg gør tit det, at jeg, så skriver jeg en sang, og så, og så laver jeg sådan en lille rådemo af det, hvor jeg bare lige optager en guitar og, ja. og sangen. Og så, kan man ligesom arbejde ud fra det og ja, forestille sig, hvordan det kan blive. Ja. Mm. Hvordan er modtagelsen af dit nye album så været i forhold til, at, at du lavede den der etter på basketballen? Der var et eller andet med, at du var ude og samle penge ind, så vidt jeg husker, til at kunne lave den. Det gjorde det. Jeg har lavet crowdfunding faktisk på begge plader. Og, altså crowdfunding, det er jo egentlig bare, at man spørger folk, om de vil købe CD'en på forhånd.
ja. For at man har råd til at lave det. Der blev samlet over 30.000 ind til projektet der, og det, altså, det kom meget bag på mig, hvor godt det gik, fordi jeg havde håbet på at kunne samle 10.000 ind, og det havde vi gjort på halvandet døgn eller sådan noget. Okay. Så da jeg ligesom skulle lave den anden plade, og jeg godt kunne se, okay, hvis vi skal lave en dobbeltplade, det bliver en stor produktion, det kommer også til at koste lidt og sådan noget. Så, men jeg var lidt nervøs for, om folk de også ville være med anden gang, når man ligesom kom og spurgte. Fordi det kunne jo godt være, at de tænkte, jamen, nu har vi hjulpet en gang og sådan, ikke? Men, ja, ja. Men det ville de gerne. Jeg tror, der blev indsamlet 22.000 anden gang eller sådan noget. Så jeg søgte nogle fonde og selvfølgelig også betalte den en god chat selv. Ja. At folk ligesom føler, at de har et tilhørsforhold til projektet, ja, kan man sige. Hvordan føler du så, at dit andet album er blevet modtaget? Jeg synes, det er blevet modtaget godt. Der var ret meget ståhej omkring den første, fordi jeg kom til at skrive en sang, der handlede om nogle rockere. Og det har der ikke været så meget ståhej omkring med den anden plade, nej, kan man sige. Men det har egentlig også passet mig fint nok, fordi det var en lidt voldsom oplevelse, det der med at komme hele mediemøllen igennem. Og sådan, der radioavisen kl. 12, hvor der plejer at være historier om finanskrise og tsunamier og sådan noget. Ikke? Og så lige pludselig så står man og snakker om en eller anden fjollet lille country-sang, man har skrevet om rockerne i Esbjerg. Ikke? det var sådan lidt overvældende. Og sådan, ja. Men jeg synes, det har været en god, god modtagelse af pladen, og det er jeg rigtig glad for. Ja. Du er vokset op i Tjæreborg og bor nu i Esbjerg. Ja. Kan man sige, at du er verdenskendt i Esbjerg? Både og. Altså, jeg synes ikke, altså, det er jo ikke sådan, at man ikke kan gå i fred eller noget. Nej, der er nej, ikke nej. Folk, der ligger ikke paparazzi ude i haven i hvert fald. men jeg tror da godt, folk de ved, hvem jeg er, sådan, i hvert fald i nogen kredse, ja. Ja. Altså især i musikermiljøet, der er jo et lille koncentreret musikermiljø i Esbjerg, hvor de fleste af os jo kender hinanden, ikke? Vi sidder lidt i hver vores hule, ligesom i hver vores øvelokale og sådan, og så en gang imellem så kommer vi ud og mødes og ser hinanden til nogle koncerter og drikker en øl og snakker om hvor træls det er at skrive sangen eller hvor svært det er eller hvor fedt at man lige har spillet en koncert et eller andet sted. Ja. Så i det miljø, der ved man jo, hvem hinanden er. Og sådan. Jeg ved ikke, om den almindelige esbjergenser som sådan. Hvis man siger rockersang, så tror jeg måske godt, de gør. Ja, okay. hvordan har du siger du sådan løg om, du havde sangen. Hvordan fandt du så inspiration til at få så mange numre, så du havde nok til to CD'er? Jamen, jeg var altså lige der en overgang, der var jeg sgu lidt på røven, fordi jeg havde, ja, det der, man skal passe på med at lyve om ting, det skal man virkelig. Blandt andet så kørte jeg ud til stranden ude ved Tjæreborg på et tidspunkt, fordi jeg tænkte, jeg er nødt til ligesom at prøve at hive noget op af den grund, man sådan er kommet af. Og der tøvede, og det blev faktisk til en sang på studiepladen. Men ellers, hvordan har du så fundet inspiration til at lave din sang? Det er et rigtig godt spørgsmål, fordi jeg tror, at inspiration er sådan noget, som man, hvis man er i et momentum, altså hvis man ligesom, jeg tror meget, jeg har gjort det der med at sige, men altså som udgangspunkt, så kan alt være inspiration til en sang. Det kan være, når man går ned og handler nede i Fakta, og der står en eller anden og råber en ung arbejder, eller det kan være, når man ser en dokumentarfilm om kvantefysik, eller altså i princippet kan alt være det, og det er jo også tit de der små ting, som folk siger. Ja. Og nogle gange så er det ikke, fordi jeg bider mærke i det, mens de siger det, men så ligger det på lager, og så lige pludselig så dukker det frem. Ja. Og det kan også godt være stemninger, eller folks livshistorier. Altså der er også på den nye plade her, der er nogle historier, som nærmest er direkte, altså hvor jeg egentlig bare har sat rim på, men ellers så er det stort set som de livshistorier er blevet fortalt mig, ja, i forskellige sammenhænge. Der var blandt andet, jeg mødte en helt vildt sød fyr på en bodega på et tidspunkt, en herre i 40'erne, 50'erne, som var førtidspensioneret bygningsmaler eller sådan et eller andet. Han havde fået en diskusprolaps og kunne ikke arbejde mere, og så havde han fået den her førtidspension.
Og han kom sgu ikke så meget ud, som han egentlig gerne ville, og han gik og kedede sig lidt derhjemme. Men så havde han fundet ud af, at på Discovery Channel, der var der en tryllekunstner, der hed Dynamo. Og det synes han bare var det fedeste i hele verden. Og så sad han en time og snakkede mig et øre af om den her tryllekunstner. Så sangen handler om, altså det er egentlig bare den samtale, hvor han fortæller om den her tryllekunstner og det her forhold, han har fået til den her karakter inde i sit fjernsyn. Men samtidig så er det jo også en sang om det der med at idolisere nogen, og det der med at synes noget er magisk, og gerne vil vide, hvordan gør han? Altså, ja. Hvordan tryller han? Men samtidig så var han også lidt, han ville måske helst heller ikke vide det, fordi så ville han ikke synes, han var så fantastisk. Og det synes jeg sådan, altså når man kan komme derind, hvor der ligesom er noget, der skurer lidt. Ja. Noget menneskeligt, der skurer lidt, hvor altså, ønsket om at pille noget fra hinanden og undersøge det og finde ud af, hvordan gør han. Men samtidig have lyst til, at det stadigvæk skal forblive intakt, fordi man gerne vil have magien, ikke? Altså man gerne vil have, at det er fedt. Ja. Sådan nogle ting, synes jeg, er helt interessant at skrive om. Altså, sådan når man har to modsatrettede følelser på samme tid. Hvis man kan få proppet det ind i en historie, så synes jeg, det bliver rigtig interessant. Ja. Hvornår fandt du ud af, at du egentlig ville udgive CD'er? Det har jeg jo altid lidt drømt om. Men jeg lavede faktisk en hel plade, da jeg var teenager, som aldrig udkom. Fordi at den blev ikke god nok, og jeg løb tør for penge, og der var alt muligt galt. men jeg har egentlig altid gerne vil udgive en plade, fordi altså, det der med at udgive et album, det altså man kan sagtens skrive enkelte sange, men det der med at tænke en helhed, altså tænke det lidt som et værk, og tænke, at det skal udkomme, og de her sange, de skal passe sammen, og de skal være i den og den rækkefølge, for at man får den oplevelse af noget. Det er, som sangskriver er det jo fantastisk at få lov til. Ja. Så det har jeg egentlig altid gerne ville. Der er lige det der med, at hvordan gør man, og det der med at skulle lave en plade bare med en pige og en guitar, det er sgu også lidt kedeligt, ikke? Ja. Så der kom Rasmus Madsen ind som samarbejdspartner, som producer på det. Og han er også en gudsbenådet guitarist. Og der lavede vi så den første plade, og så spurgte jeg, om han også ville lave den anden, og det ville han heldigvis gerne. Ja. Og siden har jeg så fået opbygget band, hvor vi ligesom har været ude sammen også. Ja. Kan der komme en træer? Intet er umuligt for den, som bærer viljen i hjertet. Som de sagde, fangerne på fortet. Jeg tror, der kommer til at gå lidt tid, i hvert fald, den her gang. Vi gik jo sådan set allerede i gang med den anden plade. Et halvt års tid efter den første udkom. Og det var også meget hurtigt. Og der tror jeg måske, den her gang, jeg har haft en periode på et år eller sådan noget, hvor jeg ikke rigtig har skrevet noget. Jeg er begyndt lidt igen, men det er også lige med at finde ud af, hvilken form skal det være, og behøver det lige være med mig som altså Nina Andreasen? Ja. Hvilken genre vil du betegne dit musik? Jeg vil nok kalde det folk rock pop, måske. Ja. Sådan, der er i hvert fald, jeg har hørt rigtig meget country musik og folk og rock i min opvækst. Men samtidig så har jeg også sådan lidt en flirt med popverdenen. Sådan, jeg kan godt lide det der med gode melodier og sådan ørehænger og går altid selv og synger et eller andet håbløst popnummer. Og, ja. din sang er på dansk. Ja. Alle sammen? I hvert fald dem, jeg har udgivet. Har jeg faktisk ikke. Du har måske været i gang med at skrive nogen på engelsk, så? Jeg skrev faktisk, altså jeg begyndte, da jeg begyndte at skrive, der skrev jeg på engelsk. Og så skrev jeg på dansk nogle år, og så skrev jeg på engelsk nogle år. Og så begyndte jeg at skrive på dansk igen, da jeg var 23, tror jeg. Og det blev så til dem, som kom på den første. Og så har jeg skrevet på dansk siden. Der ligger nogle gamle
engelske i skuffen. Måske kan man også finde noget på YouTube, hvis man virkelig... Ja. Men vi skal virkelig gå i gang med at søge efter noget, måske. Ja. Der er nok noget på et skummelt hjørne af internettet, kunne man forestille sig. Tænker jeg så, ja, vi har jo Tønderfestivalen her i Sønderjylland. Mm. Har du været nede, dernede og jam, eller...? Jeg har spillet på Hakkes et år under Tønderfestival, men det er faktisk det eneste. Jeg har ikke spillet på selve festivalen, men jeg har været dernede altså, som gæst på festivalen, og synes, det er et fantastisk sted. Altså, det er simpelthen en guf for sådan nogen som mig. Ja. Men jeg synes, det er altså, som sangskriver og musiker og pladeudgiver, der er det virkelig svært at gå til koncerter og bare nyde det. Fordi jeg står altid og tænker på, om der er noget, jeg kan stjæle. At det er frygteligt, ikke? Altså, men det er nok sådan lidt en erhvervsskade, eller hvad man kan kalde det. Det der med, at man den der måde at skrive en hookline på, det sidder i skabet. Eller fedt den måde, trommeslærerne lige sådan et eller andet. Det er svært sådan du at... Du tænker i musikalske baner, når du er på festivaler og sådan fest og... Ja, og tænker sådan, hvad virker og hvad virker ikke, og hvordan kunne man ligesom... Og så en gang imellem, så oplever man noget, der er så fedt, at man glemmer den der tyveknægt i baghovedet. Ja. Men så man kan godt finde på at rende ind i det, hvis man kører på festivalen måske? Ja, jeg kunne godt forestille mig, at vi lige kiggede ned forbi. Ja. Nina, er der noget, hvis du synes, vi mangler at fortælle omkring dig? Hmm. Kommer du ned i området og spiller? Der er ikke lige noget på programmet, sådan lige her og nu. Men man kan jo altid besøge mig på Facebook, og jeg har også en hjemmeside, der hedder ninaa.com, og hvor man kan gå ind og læse. Og er det Nina A ud i et? Ja, ninaa.com. Ja, okay. Det er fordi Nina Andreasen blev lidt langt. Ja. Ja. Men, og der kan man altid få fat i dig, hvis de for eksempel gerne vil Shanghai eller et eller andet. Ja, helt sikkert. Vi er faktisk også, og det vil jeg faktisk godt fortælle lidt om, at mit band og jeg har jo faktisk, altså vi har lavet sådan et koncept, som er meget op i tiden omkring sådan nogle stuekoncerter, hvor for eksempel, hvis man nu bor i en by, hvor der ikke lige er et oplagt koncertsted, så kan man simpelthen sige, at vi inviterer 30 gæster hjem i stuen, så kommer vi og spiller, og så betaler gæsterne en eller anden entrépris, som vi aftaler på forhånd. Og det har været rigtig fedt faktisk at være ude med det, fordi det er intimt, og det er det der med, at man så i pausen kan man lige gå og snakke med folk og få en øl og snakke om, hvad sker der? Hvad sker der i verden, ja. Og hvad sker der her i byen, og ja. Sådan nogle ting. Ja. Så hvis man har lyst til at holde en lejlighedskoncert eller en stuekoncert, så skal man også bare... Skrive til dig. Skrive til mig, ja. Ja. Og du er også at finde på Facebook. Ja. Godt. Tak skal du have, Nina, fordi du tog mor. Jamen, altid hyggeligt. Ja.